Altså danske virksomheder søger forskellige typer arbejdskraft, og en meget stor del af manglen lige nu, det er faglært arbejdskraft. For hvis man skal skabe innovation, og man skal skabe udvikling i vores virksomheder, så det ikke går i stå, så bliver der nødt til at være nogen, som har nogle faglige kompetencer på forskellige områder. Hvis man ikke har det, så fortsætter man bare i samme trummerum, og så udvikler man sig ikke. Og verden er under hastig forandring lige i øjeblikket. Bare tage hele digitaliseringsdagsordenen. Og den udvikling, der er med det, 5 år siden, der var der slet ikke nogen, der talte om kunstig intelligens eller big data. Det gør man nu. Så hvis vi ikke får den faglige arbejdskraft ind, og den rekruttering ind, så kan virksomheden stå, så kan de ikke udvikle sig, så kan de ikke ansætte mennesker, så mister de konkurrenceevne, og så til sidst, så går de konkurs. Jeg synes, det ville være en smadret god idé, hvis man fik sådan en overblik over, hvad der er muligheder for efteruddannelse og opkvalificering. Jeg tror, mange af de virksomheder, som jeg repræsenterer, det er 14.000, som jo små og mellemstore virksomheder, mangler den viden. Og hvis de kan få den viden, så bliver der jo nemmere adgang til arbejdskraften og til at efteruddanne den arbejdskraft. Og det vil løfte nogle af de problemer, som virksomhederne har. For de står der virkelig, vi mangler den der kvalificerede arbejdskraft. Ikke? Og igen, det er win-win. Den enkelte vil så komme ind de rigtige steder, få den rigtige efteruddannelse og opkvalificering. Og samfundet vil også vinde på det, så det er egentlig win-win-win.